Jeg hedder Inge Tempel, og jeg er coach. Hos Hero Coaching der oplever både små og store effektiviteten ved coaching. Og gennem min brede tilgang til coaching, så kan jeg faktisk skræddersy sessioner til lige netop dig. Som coach hjælper jeg dig med at finde og udleve dit potentiale ved at guide dig hen mod svarene, som faktisk allerede findes inde i dig. Og ved at støtte op med brugbare redskaber, som du kan bruge til at opnå dit mål. Du kan se mig som en slags opdagelsesrejsende. Hende med kompasset og lommelygten, der siger, prøv at kigge i den retning. Det kunne være, der lå noget vigtigt der. Hvorfor blev jeg egentlig coach? Efter mange år i erhvervslivet som både leder og mellemleder, der fandt jeg ud af, at det, der faktisk bevæger mig allermest, det er udvikling af mennesker. Og den energi og glæde, jeg får ved at se et menneske udleve sit potentiale, for mig findes der ikke noget bedre. Jeg har valgt at kalde mit firma for Hero Coaching. Og det har jeg, fordi at vi alle sammen kan vælge at være helten i vores eget liv. Der kommer jo ikke nogen helt udefra og redder os fra alt det, vi ikke ønsker. For at ændre på de ting, der kræver det, at vi tager ansvar og action. Hvor henter jeg min inspiration fra? Den henter jeg fra udviklingseksperter i både Danmark og udlandet. Jeg går til mange foredrag og kurser. Men jeg vil sige, at den største inspiration for mig, den ligger i arbejdet med mine klienter. For den mentale styrke, der ligger gemt inde i alle os almindelige dødelige mennesker, den er rigtig kraftig, og den inspirerer mig. Det jeg gør anderledes som coach, det er, at jeg har valgt også at arbejde med børn helt ned til 7-årsalderen. Hvorfor vente med at dele ud af de her redskaber, som rigtig mange af os først finder ud af, når vi er blevet voksne? De redskaber, der viser dig, hvordan du lærer at elske og acceptere dig selv, og hvordan du kan vælge at omgås dine fiaskoer eller fejltagelser som en mulighed for at lære. Hvis det stod til mig, der skulle de her temaer og redskaber være en del af undervisningen allerede i folkeskolen. Min drøm er at give de redskaber videre, som gør en kæmpe forskel her i livet. Og hvorfor vente?